hun kan simpelthen gå på strøm. Yes. Kører. Det kan godt være, den larmer lidt. Jeg har sagt det. Og den her knap bliver meget speciel. Der er også en på den anden side. Nå, der er den der. Så jeg kan kigge på den. Ja, det er en stapel. Så det begynder at aflede varer. Vi får nogle varer, vi sælger videre. Vi får dem, vi sælger videre. Og jeg får 25 kroner i timen. Men det er heller ikke det sværeste at lave. Så jeg kunne have fået 7,5 timer, men lige pludselig så fik jeg ondt i maven lidt, og så kastede jeg op og muligt, så lå jeg lige en time eller noget. Nu har jeg fået det fint igen. Så nu må jeg se, om jeg får arbejde igen. Nu må jeg så lave noget, fordi der kommer nogle ordre lige om lidt. Som sagt, det er ikke arbejdet her, fordi det er min far, der arbejder her. Så derfor har jeg skrevet for sjovt, jeg så sådan en jobsøgende ting. Så jeg til ham lidt ud i postkassen, og så tog han den ned, og så sendte 25 kroner til. Det er heller ikke det sværeste. Men lad os køre i den. Kan du måske se hernede? Se. Der er sådan en her, og sådan en her. Det er den sådan. Så. Ja, vi ses. Dør. Chauffør. Det tager mig minutter. Undskyld, jeg bliver nødt til at slippe lidt, fordi nu skal jeg dreje. Så det er nok derfor, hvis I ikke kan se så godt. Så er noget derovre. Ja. Yes. Slut. Jeg har også fået, eller jeg har ryddet op i går, fordi jeg skulle have plads til min computer og alt det der, og så